Du lytter til Lyden af et bedre liv. Og her er din vært, Maria Gullager. Velkommen til Lyden af et bedre liv, Miki Gjerris. Tak skal du have. Tak fordi du vil snakke med mig. Vi har mange emner, vi skal omkring. Ja. Fordi jeg har læst en bog, Skildpaddetanker. Fra en foruroliget verden, er undertitlen. Men jeg tænkte, vi kunne starte med, at der, hvor vi sluttede i sidste episode med Jacob Birkler, for det var faktisk også Jacob Birkler, der anbefalede dig og din skildpadde-tatovering. Ja. Så den har du på armen? Ja, det har jeg. Eller har du tre? De kravler hele vejen. Og de kravler op, ja. Og det han fik sagt til sidst, fordi jeg spørger altid, hvad er din lyd af et bedre liv? Og så sagde han, selvforglemmelse. Og så cutter episoden faktisk der. Ja. Meget voldsomt, ja. Til outroen. Men egentlig, i virkeligheden, så siger han meget mere. Og har en meget, meget fin refleksion. Men det har min tekniker været nødt til at være hård at sige. Så slut ved teksten. Men din bog taler jo også om det. Du siger faktisk, at etik er selvforglemmelse. Ja, det er det. Forstået på den måde, at når jeg skal handle etisk, så skal jeg handle over for et andet menneske. Og i den situation, så er min opgave ligesom at prøve at gå ind i den andens liv med min baggrundsviden om den anden og min egen forståelse af det gode liv, så at handle til det bedste for den anden. Så etik er selvforglemmelse, forstået på den måde, at det er der, hvor jeg ikke skal spørge, hvad får jeg ud af det? Jeg skal spørge, hvordan kan jeg bedst være den andens hjælper? Og det vil sige, at jeg skal fjerne mig selv fra centrum af universet. Det er der, hvor jeg som regel er. Jeg ved ikke, ja, dig. Jo, men det er meget, meget tit, at der sker et eller andet omkring mig, og jeg så tænker, hvad får jeg ud af det? Etik er ikke at spørge om det, men at spørge, hvordan kan jeg bedst hjælpe den anden i den her situation? Og på den måde mener jeg, at etik er selvforglemmelse. For det kræver, at jeg ikke har mig selv som handling i centrum, men den anden. Men det er jo stadigvæk mig, der med min bevidsthed og min erfaring skal kunne hjælpe den anden. Ja. Så jeg kan jo ikke sådan ligesom glemme, hvem jeg er. Og sådan, så det er ikke den slags selvforglemmelse, men det er en selvforglemmelse i den forstand, at jeg ikke er den vigtigste i verden. Jeg synes, at det er sådan lidt et gennemgående tema i din bog. Og jeg har kaldt det paradigme et sted her i mit oplæg. Altså fordi jeg har svært ved sådan selv at finde ud af, hvordan... Altså, må man ikke tænke, at hvis jeg får noget ud af det, så er det ikke godt. Altså hvis jeg får noget ud af det, så er det ikke etisk. Man kan sige win-win situationer. Det er det bedste jeg ved. Det er meget godt, ikke? Jeg er helt vildt god til win-win situationer. Ja. Når jeg kan gøre noget, der hjælper andre og samtidig gavner mig selv. Ja. Men helt grundlæggende mener jeg, etik handler ikke om den her byttehandel. Det handler ikke om, at nogle gange så kan jeg få noget ud af det. Og så gør jeg det for den anden, for selv at få noget ud af det, og andre gange, så får jeg ikke noget ud af det, men så har jeg pligt til at gøre det. For mig handler etik meget mere om at glemme den der opdeling i dig og mig, og meget mere leve i det, som Martin Luther, der bliver Luther over her, for det er ikke sidste år, 500 år, ikke? Mm-hmm. Fra reformationen, han kaldte det den naturlige kærlighed. Og man kan måske forstå det på den måde, at kærlighed kan være egoisme. Jeg elsker andre, men det gør jeg sådan set, fordi jeg gerne selv vil elskes. Så kærlighed, jeg bliver bekræftet. Du er dejlig. Det må du så godt sige tilbage, jo, ikke? For det var derfor, jeg siger det. Så det, der er kærlighed bare egoisme. Andre gange så er kærlighed offer. Så er det, at jeg gør noget godt for dig, men offrer mig selv. Ikke? Og det vil jeg måske ikke gøre med dig så meget, som jeg vil gøre med mine børn. Men der er en midterposition, der hedder den naturlige kærlighed, hvor jeg faktisk, for at bruge et stort ord, elsker andre. Ikke for at blive elsket. Men jeg bliver elsket. Altså, jeg elsker jo ikke mine børn eller min kone, fordi jeg gerne vil elskes. Jeg elsker dem, fordi de er nogle vidunderlige mennesker. Og så sker der det fuldstændig mageløst fantastiske, at de elsker mig tilbage. Men det er jo ikke en byttehandel. Nej, men jeg synes også, det er naturligt i kærlighed, ikke? Fordi hvor længe kan man elske et menneske, der ikke viser noget som helst? Jamen, det er jo der, hvor det bryder sammen. Man kan sige, tilbage, man kan sige, det er jo der, hvor, når det virker... Ja. Når vi elsker og bliver elsket, så fungerer livet. Ja. Når vi elsker for at blive elsket, eller når vi elsker og ikke bliver elsket, så begynder det jo at bryde sammen. Så er det pludselig parforholdet bliver til en byttehandel, og jeg tager blomster med hjem, og du giver et blowjob, eller hvad det nu er, vi finder ud af. Eller tager opvasken. Ja, så mister bare. Det. Der er noget og så, magi, så er der ikke så spændende det. Mere, vel? Nej. Men når jeg bare elsker og bliver, så lykkes livet, og det kan man jo ikke forvente, at sådan er det hele tiden, og for os alle sammen er det, hvor vi går lidt ind ud af det, men helt grundlæggende er lyden af det gode liv for mig,
det liv, hvor jeg ikke går og overvejer, hvad jeg får ud af det, men hvor jeg er optaget af, hvad jeg kan yde til andre, og samtidig får et liv fyldt med oplevelser og glæder og sorger og hvad der nu ellers følger med. Mm. Men der er mange ting i den her verden, der ikke er etisk, ikke? Altså, det er det, jeg mener med, hvad er det for et paradigme, vi lever under nu? Det er jo ikke... Altså, jeg får for eksempel arbejdsmarkedet, ikke? Jo, man kan sige, at arbejdsmarkedet er jo et sted, hvor vi bytter. Det kan vi jo blive meget marxistiske her, ikke? Du sidder her på mit kontor på universitetet. Jeg lægger en vis mængde timer her om måneden, og til gengæld får jeg en eller anden ydelse. Og hvis jeg ikke fik ydelsen, så sad jeg her ikke. Nej. Og hvis ikke jeg lægger det arbejde, der skal lægge, så holder de op med at betale mig ydelsen. Og hvis du fandt noget, der var bedre et andet sted, fordi vi betalte dig mere, så ville du gå derhen. Så kunne det være, så jeg gik derhen. Nærmest. Det er sådan, det råd, jeg tænker på. Prøv nu bare lige at tænke på dig selv. Du skal ikke tænke på, hvad du skylder og har pligt til. Men jeg ville ikke kunne holde ud og gå på arbejde, hvis den eneste grund til, at jeg var her, var at tjene penge. Eller hvis det var min fornemmelse af, at de kollegaer, jeg arbejder sammen med, da jeg har jo, vi har nogle PhD-studerende helt nede på gulvet, og så har vi nogle professorer og noget ledelse helt deroppe. Ikke? Hvis vi alle sammen gik og ligesom hele tiden var bevidste om, vi går her og bytter lidt. Ikke? Jo. Jeg synes jo, det fungerer, fordi jeg møder op her og skal nogle spændende ting med nogle mennesker, jeg godt kan lide, som er enormt dygtige til det, de laver. Og så er det samtidig en økonomisk byttehandel, men der er også et eller andet fællesskab, der går dybere end det. Og hvis ikke det var her, så ville jeg i den grad finde et andet sted at være. Så er det rigtigt nok, at der kan jo godt komme nogen lige pludselig at stå med en stor pose guld og sige, har du ikke lyst til at komme over og gøre det her? Ja. Og så kan det da godt være, at jeg vil tænke, jo, men jeg vil jo stadigvæk overveje, om kan man gøre det på en ordentlig måde? Kan jeg for eksempel lige få tre måneder til at afslutte nogle ting her? Det fungerer kun, hvis alle gør det, for så skal din arbejdsplads også have hjertet med. Ja. For ellers vil de jo bare... Ja, og altså, det kan man jo så diskutere, om den har. Nu behøver vi ikke, nu skal jeg jo ikke sige alt for grimme ting om universitetet. Nej. Men det kan man da godt overveje nogle gange, om det er sådan, det fungerer. Ikke? Ja, eller om ikke i virkeligheden, måske, det er kapitalismens store løgn, at den forsøger at skabe en fællesskabsfølelse i os, men vi bliver smidt væk lige så snart, vi ikke dur mere. Ja. Og der kan man jo godt, når man sådan generelt kigger på arbejdsmarkedet, hvor mange der går ned med stress, have lidt på fornemmelsen af, at vi er meget erstattelige, ikke? Så vi bliver lige slidt op, og så bliver vi smidt ud, og så sætter de nye ind på penge. Det er undværligt. Det er vi, og det er man jo. Og man kan sige, at her på universitetet, der står rigtig mange uden for universitetet, som er knalddygtige, som rigtig gerne vil have mit kontor. Og som sikkert også i nogle tilfælde vil være bedre til det. Og derfor kan universitetet jo tillade sig at sige, så lader vi bare ham løbe så hurtigt, som han noget kan. Så holder han sig, han er 52. Det er lige meget, så tager vi bare den næste ind. Det kan godt være, at de tænker sådan. Hvis jeg hele tiden har den overvejelse, så kan jeg ikke holde det ud. Så er jeg godt klar over, at det er lidt naivt, og jeg risikerer måske at blive misbrugt, men jeg vil faktisk hellere have livsglæde, end jeg vil gå og føle, at jeg er en del af en byttehandel, og jeg vil hellere gøre det, jeg synes er det rigtige, end jeg ligesom vil sige, okay, det er der nogen, der ikke gør noget, så vil jeg også snyde. Det tror jeg ikke på. Jeg tror faktisk på, at det her er det, der giver mig det, jeg betragter som et godt liv. At jeg så måske kunne have fået mere ud af det på nogle punkter, økonomisk eller et eller andet, tænkt anderledes, det skal jeg ikke kunne udelukke, men sådan tænker jeg simpelthen ikke. Nej. Og derfor ville det heller ikke fungere for mig. Jeg vil også godt have det her kontor, hvor jeg sådan lige kommer ind og bliver helt høj, fordi det er fyldt med bøger om alt muligt spændende, som det jeg kan se med forskellige overskrifter. Der er noget Lone Frank, klonede tiger, hvad er der mere? Menneskets ernæring. Der er også bag ved mig. Kirkehistorie. Ja, jeg bliver helt høj. Men jeg vil helt sikkert ikke kunne gøre det, du gør jo. Altså, men jeg kunne godt tænke mig, altså, man bliver glad af, at der er så meget viden i et rum. Altså, det er jo fantastisk. Jeg har jo været så privilegeret. Jeg startede med at læse teologi i 1991, og jeg har faktisk været på universitetet lige siden. Hvor jeg har fået lov til jeg synes, at fordybe mig. Jeg kan finde så mange uddannelser på dig, så jeg er sådan helt i tvivl, om det er rigtigt, at du har været så længe. Men det har du. Altså, jeg læste teologi i 2-7 år, ikke? Hvor jeg ligesom, det var jo, så blev jeg teolog, så blev jeg ansat som PhD-studerende, og det brugte jeg 4 år på at skrive en forskerafhandling, og det var også på teologi. Og så da jeg var færdig med det, så det, jeg arbejdede med, var ikke på den måde noget, der var centralt for det teologiske fakultet. Så de kunne ikke rigtig se, hvordan jeg kunne fortsætte derinde. Men så var jeg så heldig, at jeg blev spurgt af det her hedder Landbo Højskolen dengang, om jeg havde lyst til at komme herud og prøve at arbejde. De havde fået et stort EU-projekt om kloning af dyr, hvor jeg så blev ansat som videnskabelig assistent, og så blev jeg adjunkt, og så blev jeg lektor og har været i siden 2004. Ja. Og det er jo et enormt privilegeret liv, som du kan se, at få lov til at sidde, hvis man kan lide den slags, men at sidde og læse, hvad kloge mennesker har sagt om enormt spændende emner, og så selv få lov til at prøve at formulere, hvordan man også kunne se på det, og så få lov til at undervise studerende, som oftest synes, det er spændende og interessant.
det er jo altså i den grad et forkælet liv, så jeg tror, det er svært at gøre sig forestilling om, hvor privilegeret det er at sidde på universitetet, hvis man nu er indrettet, som jeg er. Jeg tænker, hvis verden er risengrød, så ligger jeg lige midt i smørklæder. Nå, fantastisk. Man kan se, at du har forskellige med Løgstrup, som du også citerer. Ja, ham har jeg meget optaget af. Så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig om din sådan generelle tilgang til det at være menneske. Ja. Fordi jeg synes, igen, det er det, du sådan kredser om, og egentlig udtrykket at kredse om, det er det, jeg synes, du gør i skildpadde tanker, ja. Ikke? Altså, der er nogle cirkler der. Det er sådan, er det 52 ja. Korte hashtags, korte sådan kronikker, essays? Ja, det er sådan essays, ja. Refleksion over ja. En eller anden. Altså, det startede i virkeligheden på Facebook. Det, ja, det skal man jo ikke sige sådan noget sådan, med sådan sociale medier. Nej, men skal til at passe på, hvad man skriver ja, i sin status. Hvis men det, sådan, der, så det gik op for mig, sådan, og det har jeg gjort hele livet. Der dukkede sådan nogle tanker op i mig, hvor jeg tænkte, gud, det er jo indlysende. Ja. Det er jo det handler om, det her ja, liv. Ja. Og så gik det op for mig, at jeg var egentlig ikke så god til at leve efter det. Altså, de blev hurtigt væk igen. Jeg glemte dem. Jeg blev så optaget af at løbe rundt og tjene penge, eller i stedet for at bygge legoklodser med børnene. Altså, alt det... Jeg vidste egentlig godt, hvad det handlede om. Jeg fik ikke gjort det. Men så begyndte jeg at skrive dem ned, de der tanker. Og lægge dem ud på Facebook og dele dem og fik kommentarer og sådan noget. På et tidspunkt, da jeg havde lavet, jeg tror det var 120 eller sådan noget, så samlede jeg dem sammen og fandt de 52, jeg selv synes var mest interessant. Og så prøvede jeg at skrive dem ud til sådan en 4-5 sider, hvor jeg prøvede at finde ud, hvad betyder det så egentlig? Hvis jeg nu har den her idé om, at for eksempel... at vores seksualitet, den kan ligesom gå to veje. Vi kan ligesom fokusere den ind på en enkelt, eller vi kan sprede den ud til en masse. Ja. Og der lever vi i en kultur, hvor det for mig at se virker som om, det handler om at få spredt den ud. Vi skal ud og opleve. Der er spændende ting derude. Der er nye, jeg kan komme gøre ting med, og andre ting, jeg kan gøre. Og i mit liv er det i virkeligheden sådan, at jeg har en tro på, at det er meget mere spændende at fokusere det. Men det forhindrer mig ikke i at leve i en kultur, hvor jeg konstant bliver konfronteret med bare bryster på reklamer og møder søde kvinder og andet. Og pludselig så kan man blive sådan helt forvirret. Det, jeg skal. Og så tænker jeg, jamen, så prøver jeg at skrive igennem og tænke igennem, hvorfor er det, jeg tror, det jeg fokuserer, faktisk er det, der fører til det gode liv. Og så skrev jeg det ned, fordi jeg tænkte, så kan jeg bedre huske det selv. Ja. så det var sådan en rimelig indlysende sandhed. Altså, der er ikke noget overraskende i bogen på den måde. Nej. Det var, for mig var det mere, at jeg havde en tendens til ikke at kunne få øje på skoven for bare træer. Ja. Og så tænkte jeg, nu skriver jeg en bog om, hvordan skoven ser ud for at blive det billede. Så jeg selv husker det. Og så var jeg så ubeskeden til at tænke, det kunne måske have relevans for andre. Og så blev det så til en bog, for ellers kunne jeg i virkeligheden bare skrive det ned og lagt det i en skuffe. Og så det er også måden, du skriver på, så var meget, meget, meget fint. Ja, det er jeg glad for at høre. Næsten poetisk nogle steder, ikke? Meget, meget fint. Okay, ja, så nu kom du lige til at tale om seksualitet. Det er jo svært ikke at kommentere på det. Nå, okay, ja, så du siger, det er faktisk bedre at... Nej, du siger, at du lever i en kultur, hvor det sådan er, at det er spredt ud. Men du vil gerne fokusere energien på én kvinde. Ja. Hvordan forholder man sig så i det, når samfundet vil noget helt andet, end det man selv vil? Jamen, så skal man jo dels tro på, at man har ret. Altså, stole på, at ens sådan forståelse af det gode liv er holdbar at gøre det. Og så mener jeg også, at man som borger i et samfund har pligt til at være med til at forme det. Nu, jeg skal ikke sidde her og tale for monogami og det hellige ægteskab og sådan noget. Jeg tænker bare, at jo mere vi gør sex til sådan en eller anden paradedisciplin, jo mere sex bliver noget, vi dyrker. Altså det bliver ligesom at spise og gå på toilettet og ja. Gå i motionscenter. Mm. Så forfladiger vi et eller andet mellem mennesker, som faktisk kan være enormt fint. For det er jo der, hvor vi er allermest sårbare. Ja. Altså det er der, hvor vi viser, hvem vi er. Ja. Der er i bogstavelig forstand, men også i overført betydning, der er vi nøgne over for hinanden. Og det synes jeg er noget af det mest fantastiske at opleve med et andet menneske. Ja. Men hvis jeg spreder det for meget ud, så jeg hele tiden skal med nogen, så får man ikke opbygget den tillid og det kendskab til hinanden, som gør det så fantastisk. Mm. Og det er der sikkert godt nogen, der kan. Altså det er ikke for at sige, det her er meningsmåde godt. Det er sådan, jeg kan finde ud af at gøre det. Ja. Ja. Og det vil jeg rigtig gerne holde fast i. Så på den måde handler det ikke for dig om, som du siger, monogami eller polyamori, men mere, at man bevarer det smukke ved det, og det intime ved det, og det særlige. Ja, altså der er noget, der er vigtigt der, som jeg i hvert fald fornemmer, vi risikerer at miste,
hvis vi gør sex til noget dagligt. Lidt ligesom hvis altså juleaften er jo for helvede også bare noget mad og dødt træ med noget pynt på. Ikke? Og så er der ikke noget ved det andet, end så er det ligesom alle de andre dage. Men det kan også være en helt fantastisk særlig aften. Ikke? Og sådan er det jo med mange ting, at vi kan sagtens reducere dem ned til, det er bare et eller andet, det er jo bare et biologisk behov og sådan noget. Og så kan man gøre det, men så tror jeg, man mister noget, fordi man ikke får fat i, hvad det også kunne være. Mm. Ja, du har også et afsnit om jul. Ja, ja. Nå, jeg spurgte dig om noget, faktisk, lige før. Hvad er det at være menneske? Ja, det er en fuldstændig forunderlig, fantastisk oplevelse at få lov til at tilbringe tiden her. Og det er en kæmpe stor, meget indviklet, nogle gange meget forvirrende og nogle gange meget tung opgave. Og det veksler. Løgstrup, som du nævnte før, som er en dansk teolog, som jeg har beskæftiget mig en hel del med, han siger et sted, at vi lever mellem skabelse og tilintetgørelse. Og det gælder både universet som sådan, det gælder også i vores eget liv. At der er skabelse, der er muligheder, der er glæder, men der er i den grad også død og sorg, og den uundgåelige viden om, at det her slutter på et tidspunkt. Og det, inden for det skal man som menneske navigere, og også finde ud af, hvad er det egentlig, jeg skal bruge tiden på? Skal jeg bruge tiden på selv at få så mange oplevelser som muligt? På at blive så glad som muligt? Eller skal jeg bruge tiden på at prøve at finde ud af, hvad kan jeg bidrage med til, at vi alle sammen får det bedre? Og det er jo ikke noget, man svarer på en gang, og så går man ud og gør det. Det er jo noget, der altså, det kværner jo konstant, og så er jeg så heldig, at jeg har et arbejde, hvor at jeg også, altså man kan sige, jeg lever også af at tænke over de ting, ikke? Hvor andre mennesker er nødt til at gå ud og faktisk lave noget. Altså der er nogen, der skal sørge for, at gadebelysningen virker, og toiletterne trækker. Og de har jo ikke på den måde samme luksus, som jeg har. Til at tænke? Til at have tid til det simpelthen, eller overskud. Der er jeg jo enormt privilegeret. Så at tænke, det er en luksus? Jeg synes ikke, det er en luksus, men jeg kan bare godt se, at der er mennesker, for hvem det kan være svært at finde tiden til det. Ja. Og måske især kræfterne til det, fordi nu ved jeg godt, at mine børn synes jo, det er meget, meget provokerende, når jeg kan arbejde hjemme, og jeg så står op og laver morgenmad og sender dem i skole, mens jeg ligger inde på sofaen og siger, om jeg arbejder hjemme i dag. Det synes de jo ikke er arbejde. Nej. Men jeg synes jo sådan set, at jeg arbejder ret hårdt, også når jeg ligger der og tænker over livet, men familien er lidt i tvivl. Jeg synes, at der er en, altså, der er jo en kritik i din bog. Og du, altså også det her, det er for en foruroliget verden. Ja. Så når du siger det her med tyngden, altså der er, og der, du beskriver også glæden, ikke? Og det er for eksempel den her nye begyndelse hver morgen, morgenkaffen og din familie. Men der er også, du er foruroliget. Altså, der er noget, der ikke virker, og som ikke er, som det skal være. Ja, eller det er måske, som det skal være. Men der er nogle ting, der ikke er, som de skal være, og det... Og et af de temaer, der går meget igen i bogen, det er jo vores forhold til dyr og natur. Ja. Er det mennesket, der ikke er, som det skal være? Nej, det er vores kultur, for mig at se. Det, ja. Jeg tror ikke, mennesket nødvendigvis... Altså, vi kommer aldrig til at leve i harmoni med naturen, fordi liv kræver død. Så der vil altid være en disharmoni. Men den disharmoni kan være mere eller mindre respektfuld. Og der har vi fuldstændig tilsidesat alle andre levende væseners mulighed for at udfolde deres liv af hensyn til vores egne lyster. Og der har vi et kæmpe problem i en kultur, der er så magtfuld som vores med vores videnskab og teknologi. Og det er nu begyndt at bide os selv bag gennem klimaforandringer, tab af biodiversitet, forurening, løven tør for ressourcer og alt sådan noget. Så der har vi for mig et grundlæggende problem omkring vores måde at forholde os til naturen på. Og vi har et kæmpe problem i vores måde at forholde os til dyr på. Altså når man ser på, hvad vi udsætter de dyr, som vi spiser for, så er det jo... Det er jo fuldstændig meningsløst grotesk, at vi skaber så meget lidelse for at få noget ind i munden, vi godt kan lide at tygge på, når der er så meget andet, vi kunne spise, som ville forårsage mindre lidelse, og som ville være lige så sundt og lige så godt, og det er bare et spørgsmål om lige at vende sig til det. Så der er nogle ting der, hvor man kan sige, der er noget, der ikke er, som det godt kunne være. Ja. Så er der noget, der bare ikke er, som det burde være, men sådan er det. Og det er, at vi skal dø. Ja. Og det kommer vi ikke udenom. Det er, vi hænger alle sammen i navlestreng og bungee jumper, og på et eller andet tidspunkt bliver den klippet over. Og jeg ved ikke, om det bliver om 40 år, når jeg er midt af dage og har fået skrevet alle mine bøger og siddet med mine oldebørn, eller om det er på vej hjem i dag, at jeg bliver kørt ned af en bus eller får et hjerteslag. Og det er en viden, vi har med os hele tiden, og den er ikke rar. Og vi prøver at skubbe den væk, fordi det er rarest, synes jeg også selv, at leve med en åben fremtid. Hvis jeg
Da du spurgte mig, skal vi mødes og snakke sammen, jeg så sagt, det ved jeg ikke, om jeg kan. Så det være, jeg ikke er her. Altså, det ville jo være svært at leve på den måde, ikke? Så jeg har godt set det der, der er sådan en, der er noget smukt i det der, hvad er det, de hedder, Nick og Chase, En dag tilbage, ikke? Og den der film, Døde Poeters Klub, og Grib sidste dag. Og det synes jeg også er smukt, men der er også noget smukt i at have en åben fremtid, og ligesom sige, jeg tror på, der kommer en i morgen, så lad os leve sådan. Men hvis ikke vi samtidig holder fast i, det kan være, den ikke kommer, så mister vi også lidt. Og det kan være, man kan sige, det kan være noget positivt ved døden. Vi mister lidt, du sagde tyngden før, forståelsen af tyngden af det, vi har. Hvor vigtigt det er, at vi har det, og at vi nyder det, at vi giver os tid til det. Altså jeg snakker meget med min familie. Det er ikke fordi, jeg skal, jeg holder bare meget af dem, men jeg har børn, og de er ved at blive store. Og min nuværende kone har også 2 børn, og min ældste og hendes 2, de er lige flyttet hjemmefra. Og jeg kan huske, hvordan det var at have 3 knægte i en Christiania-cykel og piske rundt til børnehaver og fodbold. Og der kan jeg se nu, at jeg skulle have taget mig lidt mere tid til at nyde det, for nu er det der vitterlig ikke mere. Nu er der noget andet, og det er fantastisk at se sine børn blive store og flytte hjemmefra, og pludselig opleve dem som voksne. Og, så det er ikke, fordi det kun er trist, men der er også en sorg i det. Og der, den sorg er også iblandet, hvorfor filen tog jeg ikke mere tid til at sætte mig ned og bare sige, det her, det er jo egentlig ret fantastisk. Jeg har 17 kommentarer lige nu. Jeg prøver at beherske mig selv. Men okay, noget jeg tænker, når du siger det der, ikke, det er, at der også er, der er jo sådan sorg ved, at de har været babyer engang. Og den baby kan man godt savne, men den findes ikke, den baby findes ikke længere. Vel? Så det er jo også en sorg, ikke, den der progression. Men jeg synes ofte, man kan sidde tilbage og tænke, det var alt sammen min skyld. Jeg skulle have nyttet det noget mere. Men der stod man jo også altså, med håret i postkassen på en anden måde, end du gør i dag, hvor du sådan har lidt mere tid til at se tilbage. Og, ja, og så, jeg ved heller ikke, om det er min skyld. Nej. Det er heller ikke sådan en fortrydelse, og bare alt var anderledes. Det er sådan et overblik, det er en sorg, du føler. Nej, det er bare en sorg over, at livet er sådan, at det forsvinder fra os. Noget andet, du skriver, som livet er, som er meget følsomt, det er jo, at vores børn skal dø. Det skriver du et par gange om. Det er en meget vild refleksion. Helt, altså, selvfølgelig er det sådan, men det der med sådan lige at formulere det, ikke? Ja. De skal dø. Altså, det synes jeg, altså, det er så svært. Jeg kan slet ikke overskue, at mine børn skal dø. Nej, på noget tidspunkt. Det kan jeg heller ikke. Nej. Men det ved jeg, de skal. Og, Hvad gør det er godt, at vi har den erkendelse? Hvad hjælper det os til? Jeg tror, det hjælper os til at sætte pris på, at vi er her. Mm. Og det hjælper os til at række ud efter hinanden, mens vi er her. Der vil være en tid, hvor de, forhåbentlig vil det være sådan, at det er dem, der ikke kan nå mig mere. Men der er jo mennesker, der mister børn, eller unge mennesker. Så der vil også kan komme en tid, hvor jeg ikke kan nå dem mere. Og det er jo det man vil allermest med dem, man elsker. Det er at nå dem. Og det døden gør, er, at vi kan ikke nå dem mere. Og det er jo det, der er så frygteligt ved at miste. Det er jo derfor, at altså, sorgen bliver så stort et hul i os. Men at vide, at det kan ske, kan jo også gøre, at vi så sørger for at få gjort det så meget som muligt, mens chancen er der. Ja. Ja. Og der kan man sige, at det er den der skabelse og tilintetgørelse. Altså livet er ikke bare godt, men det er heller ikke bare dårligt. Det er et fuldstændig forunderligt, fantastisk sted at være. Men det er sætter rende med os nogle gange bare hårdt at være menneske. Og sådan er det jo for alle. Altså det er jo også derfor, jeg synes helt grundlæggende, at man skal have en stor tålmodighed med andre mennesker. Fordi de lever under fuldstændig de samme vilkår, som jeg gør. Og så kan det godt være, at de står og råber af mig på gaden, eller skriver noget grimt på Facebook, eller hvad det nu er, der sker. Og så skal vi også have diskuteret det og sådan noget. Men bagved det er der et menneske, der lever med de samme svære vilkår, som jeg har. At vi skal dø? Ja. Og der må man bare sige, at jeg er ikke altid den bedste til at håndtere det, og derfor skal jeg også have forståelse for, at andre kan have svært ved det en gang imellem. Og derfor mener jeg, at vi i høj grad skal prøve at forstå hinanden, men også få øje på det fællesskab, det giver os. Altså det er der noget, vi har til fælles, det er, at vi skal dø. Altså der er så meget, der deler os om skattelettelser og burkaforbud og flygtningelejre og alt det her. Men bagved det er der sådan set en grundlæggende fællesskab, vi måske kunne gøre mere ud af at få fat i, inden vi giver os til at skænde, som om vi aldrig skulle dø. Ja, du skriver et sted om tv som et sted at tilbringe livet, mens det glider ind og hen. Ja.
Absolute Greatest Hits nummer 347 og musik, der er blevet skrevet, fordi nogen skulle score en masse teenagers lommepenge. Den slags musik fungerer ligesom det meste tv, et sted at tilbringe livet, imens det glider en af hende. Fyldt og forhenter desperationen over en tilværelse, som vi under tiden gør så meget mindre, end den kunne være, i at bryde ud i lys lue. Ja. Ja. Altså, og den her desperation, det er bare det er et vigtigt sted for mig, fordi det er, den kender jeg. Desperationen. Ja. Altså, over hvor skal det hele ende hen, og hvorfor. Og også den her, så kalder det senere kognitiv dissonans. Altså, der er noget, jeg gerne vil gøre, men som jeg ikke gør. Ja, og det prøver jeg at glemme. Ja. Ja, du henviser jo flere gange til noget med bag skærmen. Så det er ligesom ja. Der, vi sådan sætter os ja. I sofaen bag skærmen. Jamen, det er fordi, det er sådan et godt sted at blive afledt fra sine tanker. Ja. Fordi vi bliver optaget af et eller andet. Og jeg bruger det selv som en måde at komme væk fra mit eget hoved på. Jeg elsker amerikansk fodbold, for eksempel. Men problemet er, hvis jeg aldrig får rejst mig fra skærmen, men hele tiden lever ligesom de der følelser ud på anden hånd, i stedet for at tage hånd om de følelser, der er i mit eget liv, og få tænkt igennem især den her med, der er noget, jeg gør, og der er noget, jeg synes, jeg burde gøre, og der er for de fleste af os en vis afstand. Ja. Og hvordan i alverden får jeg levet, så jeg kommer tættere på at gøre det, jeg egentlig mener, jeg bør gøre. Og det kan man sige, hele den her bog er i virkeligheden et udtryk, for jeg prøver at minde mig selv om det. Ja, hvordan man så gør det. Ja, og husk på, hvad det er, jeg synes, man burde gøre. Ja, ja. I stedet for at gøre det, som falder mig ind i øjeblikket, eller det, som er nemmest. Altså, det, jeg er meget typen, der ikke engang hopper over, hvor gader laves, men prøver at kravle under nogle gange. Men jeg finder ofte ud af, at jeg får mere livsglæde ud af at gå hen, hvor det er højt og komme over det. Altså, der ligger mere liv i at tage udfordringerne op, end at prøve at slippe udenom dem. Men det har jeg også en tendens til så at prøve at lade, som om jeg har glemt, og så gør jeg det nemme. Men der er jo coaches i dag. Jeg har været ved en coach, fordi nogle gange, så synes jeg, kunne have gør et eller andet med mit liv. Jeg kan ikke finde ud af det, og så søger jeg hjælp. Ikke? Og hun sagde, se nogle amerikanske tv-serier. Altså det er jo sådan et af rådene. Ja. Og jeg forstår det godt, at det kan være godt at gå ind i den der fantasiverden. Men det er ikke noget særligt godt råd til mig. Det er der, jeg lever det meste af. Der er du allerede. Der er jeg allerede, ikke? Og det er egentlig noget, jeg hører sådan tit inden blogging-verden og sådan noget, så se nu de her serier, og det er rigtig godt for din personlige udvikling. Altså, der kan jeg egentlig bedre lide din kritik af det, ja. Fordi jeg synes, det handler om en vis resignation. Altså, det er jo lidt ligesom soft eyes og candy floss og sådan noget. Det er meget godt en gang imellem, men man kan jo ikke leve af det. Nej. Og der må man sige, at vi lever i en kultur lige nu, hvor jeg ved ikke, hvor mange streamingtjenester tilbyder os 24 timer i døgnet og sidder og ser velproducerede, flot udførte, gode skuespillere, der gør et eller andet, der ikke har noget med noget at gøre. Ja. Og det kan man jo godt ende med simpelthen at være begravet i. Og der tror jeg på, at når man nu har fået det her liv, vi snakkede om før, så er det måske værd at stikke hovedet op fra dyndet og få øje på, hvor fantastisk det er, det vi har. Ikke hvor fantastisk det kunne være ude, hvis vi bare havde det liv, som de derinde nu har. Nej. Og så er der også, så skal vi også få øje på, hvad vi så skal gøre, ikke? Jeg læste jo kapitler? Ja, det ja, kapitel, må man gerne. Kapitel 9 om klima, ikke? Og så tænkte jeg, det behøver vi ikke snakke om. lige det der, det forstår jeg ikke så meget af. Men så skriver du i det næste, at vi netop har svært ved at tale om det, fordi vi også har sådan nogle strategier for, hvordan vi så lever med den her forskel på ideal og virkelighed. Kan du huske de to strategier, der er både en A og en B? Sådan lige på stående fod. det er noget med... Kan det godt være lidt svært? Altså jeg vil... De her velmenende egoister. Ja. Altså den ene er jo med, at jeg peger på, hvad de andre gør. Ja. Altså et er, at jeg kan jo godt se, nu skal vi ikke tale for meget om det, men lad os nu bare sige, min livsstil med, hvad jeg spiser, og hvor meget jeg transporterer mig, alt det her, det påvirker klimaet. Ja. Og det er ikke godt. Så kommer der nogen og siger til mig, det er ikke godt, du flyver så meget. Så er min strategi at sige, at det gør alle de andre også. Ja. Hvorfor skal jeg lave om på det? Ja.
Så når man så lille også. Ja, hvad vil det gøre forskel, hvis jo, jeg bare... Jo, man kan sige, man kan jo godt se, at folk, der virkelig forsøger at gøre noget, de kan jo også blive hængt ud og blive gjort til grin, og de er jo bare fanatikere og frelste og sådan noget, ikke? Og så kan man ligesom undskylde sig fra at gøre det, man egentlig godt ved, man burde gøre. Men så bliver man ligesom sådan en, jeg er jo bare en lille dråbe, og hvis alle gjorde det, så gjorde jeg det også. Ja. Men nu er der ingen, der gør det andet end, at de siger, jeg skal, og det vil jeg i hvert fald ikke. Hvorfor skal jeg ofre mig? Det er A. Ja. Og den anden, ja, du må undskylde, jeg kan huske dem uden ad. Den anden, den handler, og det er måske, jeg bor det i Hellerup, nord for København. Det som i derop selv, kalder vi det selv reservatet. Ja. Og der møder jeg, og jeg kan også finde i mig selv sådan en tanke om, jamen inden jeg kan gøre noget godt for andre, så skal jeg jo selv have det godt. Altså inden jeg ligesom kan yde noget for andre, så skal jeg selv være i senden og være god. Jeg skal lige have set nogle tv-serier, så er jeg klar til at hjælpe verden. Ja. Og det kan jo hurtigt blive til en selvindbildning, hvor man aldrig når andet end at passe på sig selv og aldrig får rakt ud til andre. Men hvad nu, hvis det ikke er sådan, det hænger sammen? Hvad nu, hvis det ikke er sådan, at jeg skal gå ind et sted og opbygge et overskud ved at forkæle mig selv, og så kan jeg gå ud og dele ud af det overskud? Men det er sådan, at overskuddet opstår i samvær med andre, når jeg rækker ud efter dem. Der har Dalai Lama, som jeg kan ikke helt finde ud af, om han er en gud eller en præst eller en filosof. Og det er heller ikke så vigtigt for det, for han har sagt noget, der er enormt klogt. Han har sagt, hvis du vil gøre andre mennesker glade, så udvis barmhjertighed. Hvis du selv vil være glad, så udvis barmhjertighed. Ja. Og tænk nu, hvis det er sådan, livet hænger sammen, at jeg ikke skal trække mig tilbage fra de andre og deres problemer og sidde i min egen lille boble og se tv-serier for at blive glad, og så kan jeg gå ud og gøre dem glade, men at jeg bliver glad af at hjælpe dem. Det opstår der i mødet og i handlingen. Ja, at det at foretage sig noget meningsfuldt forstået som at prøve at række ud til andre, det er der livsglæden ligger. Den ligger ikke, når jeg er færdig og kan sidde og forkæle mig selv. Den ligger i det at være en del af et meningsfuldt fællesskab. Det vil jo være fantastisk, tænker jeg. Det er det, der er belønningen. Jeg tænker, så handler det om, så er det måske også, hvis man oplever det, at overskuddet ikke ligger der, så er det også noget med, at man ikke har respekteret sine egne grænser og går for langt og bliver udbrændt og træt. Altså, vi har alle sammen vores begrænsninger, og det er jo ikke sådan, at jeg siger, at man skal bare rende ud og yde nødhjælp, alt hvad man overhovedet kan, og så bliver man et lykkeligt menneske. Selvfølgelig har man et eller andet, at det kræver også energi at gøre det. Men jeg tror også på, at man får energien derfra. Og så er man nødt til at sove nogle gange og hvile. Men jeg tror altså ikke, det er nødvendigt for at have overskud til at hjælpe andre, at man ser 3 timers Netflix om dagen. Det må jeg bare indrømme. Det tror jeg faktisk ikke. Altså jeg må sige, og det igen, jeg ved jo ikke, hvordan alle har det. Det her er jo i høj grad en bog, der handler om, hvordan jeg har det. Yeah. Og så må andre prøve at se, om de kan genkende det. Yeah. Men jeg har mest livsglæde, når jeg er optaget af opgaver, jeg synes giver mening sammen med andre. Det er der, hvor jeg mest føler, hvor er det dog fantastisk liv, det her. Hvor er det dog fantastisk at være til. Det er, når jeg sidder derhjemme og overvejer, skal jeg se serie A, B, C eller D, og skal jeg have popcorn eller osterejer, at jeg kan føle tomheden. Mm. Mm. Så. Ja, så opstår den. Ja. Når man er alene. Ja, eller sammen med andre om noget, der ikke betyder noget. Ja, ja. Eller ja. Sammen med andre, hvor man ikke kan tale sammen. Altså det værste, jeg overhovedet ved i hele verden, det er at danse. Ja. Og det er fordi, det sker som oftest, når man er sammen med andre mennesker i sociale sammenhæng, hvor man kan tale sammen. Og så på et eller andet tidspunkt, når vi er færdige med at spise, så er der en anden, der begynder at skrue op, for nu skal alle danse. Og så kan man ikke høre. Og jeg vil meget hellere tale med dem, jeg er sammen med. Ja. Så det kan godt være, at i virkeligheden er så meget mod dans. Det er mere den afbrydelse. Det er meningsløst for dig. Ja, og så kan man sige, at der er nogen, der vil sige, jamen så kommunikerer vi med vores kroppe og finder livsglæde i det, og så synes jeg endelig, folk skal gøre det. Bare jeg må få lov til at få et hjørne i huset, hvor der ikke er så høj musik, så jeg kan tale med dem, jeg var sammen med. Ja. Og der er det igen det der med at vælge den, og det er derfor, jeg er helt vild med dig og det, du præsenterer for os, fordi det er ikke den brede vej, eller sådan. Det er lidt, altså, tur at være, som vi er, ikke? Altså, tur at stå ved de holdninger, som ikke er gængse. Ja, og så er det sådan set lige meget om de gængse eller ej. Det handler mere om at finde ud af, hvem fordi man er. Fordi det er dine. Det har taget mig rigtig mange år at nå. Og jeg har langt igen. Men at nå dertil, hvor jeg har fundet ud af, at det er faktisk mig, der vælger, hvordan mit liv skal være. Det
langt hen ad vejen, og det er fordi, jeg er så privilegeret. Sad jeg i en flygtningelejr, så havde jeg slet ikke de muligheder, men nu har jeg dem, og derfor er det også et ansvar, jeg har, at sørge for, at det liv, jeg har, bliver brugt til noget ordentligt og bliver godt. Og det kan jeg gøre ved at vælge det, jeg egentlig vil, i stedet for at vælge det, der forventes. Ja. For tit og ofte, når jeg har jeg fundet ud af, når jeg vælger det, man ligesom forventer, jamen så er jeg endt med at sidde og tænke, hvorfor det her? Ja. Det kunne jo have været anderledes. Og der er det gået op for mig, hvilken fantastisk frihed, som vi i vores kultur med de muligheder, vi har, vi egentlig har fået til at forme vores liv efter, hvad vi, de drømme, vi har. Og der synes jeg tit, man, ikke man, men jeg kan risikere at falde ned i sådan en, så ser jeg noget fjernsyn, og det er også det, man gør, og så gør man jo også det. Og, altså ligesom det er det, man gør, og der er jo et enormt reklameapparat, der bruger milliarder af kroner om året på at fortælle mig, at jeg skal bare gøre som alle de andre, fordi så er der nogen, der tjener penge på det. Og tænk, det kan være meget mere givende ikke at gøre det, men det, så skal man jo have nået at finde ud af, hvad er det så, jeg gerne vil. Og så skal man gøre det, selvom det set udefra kan virke underligt. Men det skal man ikke være så optaget af, tror jeg. Jeg tror, det er meget, meget vigtigt, at man ikke at man bruger mindre tid på at overveje, hvad andre synes om det, der sker med ens liv. Og bruger lidt mere tid på at overveje, hvad synes jeg, det giver mig. Så er det selvfølgelig, hvis de kommer og råber, hallo, nu har du i 5 år ignoreret alle og bare plejet dig selv. Kunne det være, at du lige skulle få hovedet og røven og overveje, der er en verden, hvor der er nogen, du kan tage dig af? Så er det jo helt fair. Men som oftest handler det jo mere om at prøve at finde, hvad er jeg egentlig for et menneske? Og hvad vil jeg mene var værdigt at bruge tiden på, mens jeg hænger ud her? Ja. Ja, præcis. Altså, jeg plejer jo at sige, at jeg ikke har lyst til at blive voksen. Men i virkeligheden, så mener jeg jo, at jeg ikke har lyst til at være normal og gøre det, som jeg ser almindelige i gode øjne voksen leve. Jeg har ikke lyst til det. Men hvor mange har det? Konforme liv. Nå, men det tror jeg nok, der er nogen, der altså, sådan har, men det har jeg så bare ikke. Men så er det jo rigtig vigtigt, at de gør det. Ja. Og så er det rigtig vigtigt, at du gør noget andet. Ja. Og så er det jo rigtig vigtigt, at vi ikke stiller os op og skiller hinanden ud, for at vi gør tingene forskelligt. Men man, så igen tilbage til arbejdsmarkedet. Det vigtigste, ikke, kan man nogle gange synes i verden. Altså, fordi der er vi jo nødt til altså, at klippe en hæl og skære en tog af, altså for at passe ind, for at kunne tjene nogle penge, simpelthen. Ja. Ja, det skal vi. Og sådan er tilværelsen nogle gange, at der skal penge på bordet, og der kan man sige, at der kan man være mere eller mindre heldig. Men det, jeg tror ikke, jeg kender nogen, som ikke brokker sig over deres job. Det må jeg indrømme. Altså inklusiv mig selv. Men spørgsmålet er jo... Så jobbet per definition er noget, der ikke helt passer sammen med et menneske. Ja, fordi man kan jo ikke få det, ligesom man vil have det. Jo, måske er der nogen, der... Måske nogle, dem, jeg møder mest, der ikke har det sådan, det er dem, der er selvstændige, lever som konsulenter. Ja. De lever så til gengæld altid med en økonomisk usikkerhed, hvor man kan sige, at det gode ved at sidde på universitetet, det er, at der går altså, nogle penge ind hver måned. Det behøver jeg ikke at spekulere over. Men det betyder det selvfølgelig også, at nogle gange er jeg nødt til at gøre noget, jeg ikke synes er det bedste i verden. Det kan være, at der er nogle vilkår for undervisning, eller der er noget, et forskningsprojekt, der skal løftes, selvom det ikke lige er det, jeg allerhelst vil. Og sådan noget. Der tror jeg, man må... både finde ud af, at der er noget, der skal gøres, så lad os få løftet den opgave i fællesskab, og ikke sidde og bokse over, at den skal løftes. Men så også, der er en grænse for individualiteten? Ja, det vil der være der, hvis du skal indgå i et fællesskab. Ja. Men samtidig skal man jo også passe på, at man ikke altså, accepterer hvad som helst, bare for at blive hængende. Altså det er jo, det kan jo også være, at på et tidspunkt må man sige, nu er det her så fjernt fra, hvordan jeg gerne vil leve mit liv, så jeg vil faktisk hellere leve det på en anden måde, og så må jeg gå herfra, og så må jeg så imødese en økonomisk usikkerhed, men hellere det. Altså der er jo ikke noget værre end de der mennesker, som ikke kan andet end at brokke sig over den situation, de er i. Hvor man tænker, jamen kan du så ikke bare gå fra den? Altså fungerer dit job overhovedet ikke, eller fungerer dit ægteskab slet ikke, så er det altså ikke værre, end at du kan gå fra det. Så vil du have nogle andre livsvilkår, og det kan blive svært på helt andre måder. Men du er ikke tvunget til det. Altså, det er jo også en luksus, vi har i dag i vores kultur, at vi på den måde jo godt kan... Når tingene er noget derud, hvor vi bare kan se, at det kommer aldrig til at hænge sammen, ja, så kan vi faktisk gå fra ret tit og ofte. Nu gav du mig lige cue til det næste, fordi du siger hænge sammen, ikke? Du taler om til sidst i bogen, om den her røde tråd igennem livet, kontinuiteten. Og du siger, at det troede du engang, der var. Men det har du fundet ud af, det er der ikke. Altså, jeg synes da helt sikkert, at mit liv... hænger sammen fra, altså det er jo, jeg prøver da også at skabe, altså
en forklaring via en fortælling om Maria Guldager og fra barn og til nu. Så jeg kan godt genkende, hvordan du har haft det før, men du siger så, at nu kan du se, at i virkeligheden hænger vi ikke sammen på den måde. Det er bare glemt. Man kan bare få glemt ved at se tilbage. Så det kan godt være, jeg skal læse det op. Vil du læse det op? Ja. Forestillingen om kontinuitet, om en rød tråd igennem det hele, er blot en længsel efter en mening i galskaben. Håbet om, at det hele hænger sammen. Men der er ikke meget andet end denne dags svigt og glæder, dagdrømme og forglemmelser, alt det, der burde have været, og alt det, der blev til noget. Som er livet et hav, hvor alle bølger går hver deres vej. Jeg tror ikke, jeg kunne kende mig selv, hvis jeg mødte mig som tidsrejsende, og ville sikkert heller ikke have lyst. Miki på 23 og Miki på 47 har intet at tale om. Det er dybt deprimerende. Jeg synes, at jeg hænger meget godt sammen. Ja, det synes jeg jo så ikke, jeg gør, men det kan jo godt være, fordi vi har levet forskellige liv. Men også er det blevet det klogere, det er jo det, jeg er interesseret i. Jeg vil jo gerne vide, måske er det forfejlet at tænke på den måde. Måske er det en sådan, man sætter sig selv for meget i bås ved at tænke, at der er en sammenhæng. Ja, jeg synes i hvert fald, at den der forestilling om, at jeg var blevet født, og så voksede jeg op og var på en bestemt måde og træffede nogle valg, og derfor sidder jeg her i dag. Det kan jeg se ikke passer. Det meste af det, der er sket i mit liv, som indflydelse på det, det er noget, der er hentet mig. Og så er jeg fortumlet landet på benene og har prøvet at finde ud af, hvad gør jeg nu. Og derfor har jeg heller ikke det samme måske behov for at kunne sådan forstå, at det hele hænger sammen. Jeg er mere optaget af, jeg er her nu. Jeg er omgivet af nogle mennesker, som jeg har lovet nogle ting, og som jeg elsker, og som i et vist omfang har brug for mig. Og de mennesker vil jeg rigtig gerne prøve at løfte det ansvar, jeg har i forbindelse med dem for, i det omfang, det er mig muligt. Om det så var noget, jeg tænkte på som ung, eller om jeg om 20 år synes, det er de samme ting, og sådan noget, det betyder ikke så meget for mig. Altså, der lever jeg måske også lidt mere i sådan en, det er her lige nu. Ja. Der er noget at tage vare på, der er noget at gøre, så lad os få gjort det. Ja. Og så lad os hen ad vejen, så ændre tingene sig. Altså, hvis du havde sagt til mig, da jeg var 20 år. Miki, du ender med at bruge 10 år af dit liv på at blandt andet sidde og læse græsk og latin og hebraisk for at blive teolog, men så ender du med at sidde på et naturvidenskabeligt fakultet på et universitet og skrive om, hvorvidt det er etisk at spise insekter. Altså, jeg har sagt til dig, det var dog det mest røvsyge liv, jeg nogensinde har hørt om. Okay, for den måde kan jeg godt forstå det, fordi det er sådan, du har ikke haft det hele lagt ud for dig, og sådan, du har ikke kunnet se ind i fremtiden. Altså, det kan jeg godt føle af, at det lyder fyldt med overraskelser. Men jeg tænker bare, der må sådan dele af din personlighed, der stadigvæk, altså, der også var der dengang, og som er der nu. Jamen, det er måske mere karaktertræk. Ja, karaktertræk. Og det kan man måske godt genkende, at jeg er for eksempel et rimelig utålmodigt menneske. Jeg har brugt rigtig meget tid, især efter jeg fik børn, der skulle finde ud af at tage sokker på om morgenen. Ja. Der fik jeg virkelig trænet. Altså, jeg kan ikke holde op med at være utålmodig, men jeg har trænet, hvordan jeg kan reagere udad til. Ja. Så er jeg meget ærekær, eller sådan at hine efter accept. Jeg elsker, når jeg har holdt foredrag, når folk klapper bagefter. Ja. Og folk, de siger så, om det så du ikke ud som om, at du virker som om, du er irriterende, du står bare sådan, det er fordi, jeg ikke rigtig ved, hvordan jeg skal håndtere det. Jeg elsker det, jeg elsker at blive anerkendt, jeg elsker at skrive en bog, og du kommer og vil snakke med mig om det. Jeg bliver så glad. Nå, og sådan tror jeg egentlig altid, jeg har haft det. Altså, der tror jeg lidt, at der er nogen, der siger det der, mænd, de er ligesom hunde, man skal bare smide en kig, så kommer de løbende. Det passer meget fint på mig. Vil jeg sige, ikke? Okay, så du kan godt finde, når du lige leder efter det, så kan du godt finde, det er måske ikke det, du mente. Nej, det er mere det der med, at der er en mening med det, at nu sidder jeg her, det er jo fordi, og sådan noget. Så det med, at der ikke er en anden, der har en mening med, at du er der, det er sådan det, du mener, at der ikke er en eller anden guddommelig orden. Der er ikke en højere mening med det, eller det er heller ikke sådan, så jeg har truffet nogle valg, der gjorde, at jeg sidder, hvor jeg gør, derfor har jeg fortjent at være her. Jeg har arbejdet hele mit liv, og nu sidder jeg her, og det er min ret, og sådan noget. Det er fuldstændig tilfældigt, jeg er endt herinde, og det er kun det med nogle kulturelle ting også, og samfundsmæssige ting, ikke? Hvad man tilskriver værdi også, ikke? Jo, altså, og det, der kan man sige, der er det jo heldigt, hvis vi levede i en kultur, hvor vi skulle ud og grave kartofler op, for overhovedet at overleve, så var der måske ikke så meget plads til sådan nogen som mig. Altså på den måde kan man sige, der er det også lidt et luksusfænomen
at have en statsansat etiker, der sidder og bekymrer sig på andres vegne? Det synes jeg jo ikke, det er, vel? Altså, det synes du skal holde op med at sige det. Det er noget, som helst, du synes, det er et fundament på en eller anden måde. Men du skriver et sted i din bog, på side 15, faktisk, helt præcist, at det skæve får mindre og mindre plads. Ja, det gør det. Og det synes jeg er et kæmpe problem. At vi bliver mere og mere ensrettet i forhold til, at vi skal være en succes, hvor vi arbejder, og vi tjener penge, og vi passer ind. Og der kan man sige, at på arbejdsmarkedet bliver det for mig at se sværere og sværere at komme, hvis du for eksempel ikke er boglig. Ja. Fordi flere og flere uddannelser bliver sådan ligesom universitetsgjorte. Så selv hvis du skal være tømrer, så ender du med at skulle sidde og læse Luhmann, en eller anden tysk filosof, eller et eller andet. Mm. Hvor man kan sige, der bliver det pludselig svært ikke at være boglig. Det kan også være, at man ikke er særlig ambitiøs. Og det er jo fuldstændig fair at have det sådan, jeg vil egentlig bare gerne være. Man skal jo passe på, altså jeg tror også kassedamer eller postbud kan være ambitiøse, men i forhold til at være erhvervsleder, ja, så er det ligesom sådan, så tænker mange om, det er jo ikke noget. Nej, hvad hvis det er det, man gerne vil? Eller hvad hvis man har ADHD? Så er det eddermame svært at sidde i en skoleklasse i 6 timer, og nu nogle gange 8 timer om dagen, hvor der er 27 børn og en lærer, og alle skal bare tie stille for, at det fungerer, når man ikke kan det. Mm. Og på den måde får vi mindre og mindre plads til det skæve, og det, der ikke lige passer ind i konkurrencesamfundet, hvor vi er ekstremt effektive, fordi vi skal have en ekstrem økonomisk vækst, så vi kan købe nogle flere ting. Og det synes jeg er enormt synd. Ja. Det synes jeg også. Ja. Jeg synes nemlig, det er svært at få lov til at komme med det, man det er jo ikke bare det skæve, det går ud over. Det er jo det værste, for det gør det. Der er godt nok mange mennesker, der bliver marginaliseret i de her år på forskellige måder, og det er frygteligt for dem. Men vi andre mister jo også noget, fordi vi ender med kun at omgås nogen, der er lige så åndssvage som os selv. Ja. Ja. Og så lever vi i den der lille boble, hvor vi alle sammen pisker omkring i hamsterhjulet og kigger på hinanden og siger, det er fedt det her, nu skal jeg også i træningscenter. Ja. Og vi får slet ikke blik for, hvor mangfoldigt livet egentlig kan være. Vi får aldrig øje på de kvaliteter, der kan være i at have et andet liv. Og derfor bliver det også nemmere og nemmere for os at skubbe de mennesker endnu længere væk. Det bryder mig. Hvad gør vi ved det? Fordi der er så meget kritik i din bog, der er så meget foruroligelse, men hvor kommer roen ind hen? Hvad gør vi ved de her betragtninger? Ja, for der er jo 2 niveauer i det. Det ene er, hvordan løser vi problemerne, det andet er, hvordan fastholder vi livsglæden, mens vi kan få øje på alt det, vi ikke synes er godt. Og det der med, hvordan vi løser problemerne, det er et rigtig godt spørgsmål. Og hvis jeg havde svaret på det, så ville jeg være blevet politiker til at starte med, sikkert. Men der, hvor jeg står, der prøver jeg at gøre det, jeg kan. Og hvad er så det? Ja, det er dels i mit eget liv at prøve at huske de her ting. Leve efter det, jeg synes er rigtigt. Og gennem det forhåbentlig kunne inspirere dem, som jeg måtte møde på min vej. Og gennem mit arbejde kan man sige, jamen der gør jeg det så ved at skrive de artikler og bøger, jeg gør og holde foredrag. Hvad skal jeg gøre? Og sådan noget. Hvad du skal gøre? Ja, du skal finde ud af, hvad der er din vej. Og så skal du inspirere de mennesker, du møder. Og så skal du prøve at se, om du kan få andre i tale, og det gør du jo. Altså, du sidder jo her, og alt muligt udstyr optager og sender det ud i verdensæteren osv. Så på den måde prøver du jo at skubbe på. Ikke? Du har nogle værdier, du har en vision om, hvordan livet skal være, og så prøver du at skubbe på for at få det til at gå den vej. Og det er det, vi alle sammen skal, med de muligheder, vi har i den situation, vi nu er endt i. Og der er så helt klart nogen af os, der har været ekstremt heldige at få en lidt højere papkasse end nogle andre, og råbe fra, og der har nemmere ved at blive hørt, men så har vi også forbandet meget mere en pligt til at bruge den mulighed til faktisk at skubbe i en retning, så vi får et bedre samfund, og ikke nødvendigvis et mere effektivt samfund, for mig at sige. Mm. Altså, jeg har jo faktisk et dilemma i forhold til tilpasning, og jeg tror også, vi kan godt tale om klimaetik her også. Jeg skal starte i noget løntilskud, og det er et krav, at man har bil. Og jeg er jo nødt til at sige ja. Fordi det er jo noget af en foræring, at der er nogen, der vil have mig ind. Ikke? Mm. Sådan en utilpasset en. Men så skal jeg have bil. Ja. Og det har jeg jo ikke lige. Så jeg skal også lige lære at køre en bil. Og så skal jeg lige finde en. Men det har jeg selvfølgelig sagt ja til. Men jeg blev jo stillet i sådan et dilemma også med mine værdier i forhold til, altså jeg synes, biler er... altså jeg synes bare mest, de er generende, men der er også noget med klimaet, ikke? Ja. Jeg synes bare mest, de er også virkelig generende for cyklister. Ja,
Jo, det er, jeg er selv cyklist og, ja, og kører ikke bil, så det kan jeg godt følge, men på den anden kan, side... Kan du det der med, nogle gange så skal man op på fortovet, fordi bilen bagved ikke kan være der, fordi ja, det er sådan en ret smal vej, og der måske holder der biler, der er parkeret. Så skal ja, jeg som cyklist op på fortovet, for at lade bilen komme. Ja. Er det ikke strengt? Jo. Jeg ved også, dem, der kører bil, de har nogle problemer med cyklister, ja, der kører som om, at alle hugger bremserne i, fordi de skal nok, de skal bare frem. Det ved jeg men jeg tænker lidt med... Nej, men jeg tænker lidt, at altså, jeg synes, at vi skal bevæge os mindre i bil, men jeg kan også se, at nogle gange er det nødvendigt, og så må vi jo finde ud af at gøre det, når det er nødvendigt. Og så findes der jo forskellige udgaver af biler, der forurener mere eller mindre, og så er der jo ingen, der siger, at du skal køre rundt dine firehjulstrækker. Det er det her personlige dilemma, ikke? Man har nogle værdier, troede man, indtil at der er noget, der vejer, der vægter mere. Ja. Og det er jo noget... Altså, du er nødt til at komme videre i livet og tjene nogle penge. Ja, men det kan også være, at det arbejde, du har, faktisk medfører noget godt for nogle andre. Jamen, det tror jeg. Så, altså, jeg har problemet med at flyve. Jeg sidder jo på et universitet, og det er jo i princippet en international arbejdsplads. Og mange af dem, jeg arbejder sammen med, de sidder rundt omkring i Europa, og vi laver store EU-projekter. Og det betyder, at jeg flyver en del til møder og konferencer. Og jeg er da blevet mere bevidst om det de sidste 5-8 år, og prøver at minimere antallet af gange, jeg skal afsted. Men nogle gange er jeg bare nødt til det, for hvis ikke jeg er der, så kan jeg ikke passe mit arbejde. Kan du tage toget? Jo, hvis jeg har tid til det, men så skal jeg have tid til så det. Så tager du bare det i 2 dage. Ja, og det er jo så, universitetet har også nogle andre ting, de synes, jeg skal lave, og nogle gange vil man jo også gerne se sin familie. Og det bliver der en overvejelse hele tiden med, i hvor høj grad... at det, jeg gør, bidrager det til at løse problemerne, og i hvor høj grad er jeg bare med til at lave de problemer, jeg prøver at løse ved at gøre det, jeg gør. Og det er jo enormt svært, men jeg tror også, man skal huske på, at målet er sådan set ikke at være perfekt. Altså, hvis det er det, man vil være, så kan man lige så godt gå i seng med det samme, for ej, det lykkes ikke for du nogen. Du har også et afsnit om, at man ikke skal være perfekt. Nej, jeg tror, man skal prøve at gøre det bedste, man kan. Og det er noget, man prøver. Og nogle gange lykkes det at gøre det bedste, man kan. Og nogle gange finder man ud af, gud, jeg kunne faktisk noget mere. Og andre gange, så prøver man at gøre det bedste, man kan, og så når man ikke i mål, og sådan er det. Det er også at være menneske, at man svigter, og det kan man lige så godt bare... Ja, det må man tage ind og gøre til en del af sin selvbevidsthed, at jeg er også den, der ikke lykkes hver gang. Men du advokerer for en ret høj etik og en ret høj sådan bevidsthed om, hvad det er, jeg foretager mig og forsager af uro i den her verden. Jeg ved ikke, om jeg vil kalde den høj. Altså, jeg tænker jo mere, at jeg prøver at... Jeg synes, jeg prøver at finde ud af, hvad vi har en masse muligheder. Ja. Alt det, vi kan, hvad bør vi så gøre? Og så prøver jeg at finde ud af det ud fra de værdier, jeg har. Og så prøver jeg at handle derefter, og det skal guderne vide, ikke altid lykkes. Og så går jeg i seng og ligger der og prøver at finde ud af, hvad lykkedes så, og hvad lykkedes ikke. Og så står jeg op næste dag, og så prøver jeg igen. Og så håber jeg, at det på lang sigt kan bidrage til, at de værdier, jeg synes er vigtige, kommer til at fylde noget mere i den verden, jeg er en del af. Du skriver, at man burde næsten gå i seng, man burde næsten vågne op 3-4 gange i løbet af en dag, for at få den der nye begyndelse, ja, nye chance. Jeg elsker at stå op om morgenen. Jeg elsker ikke at vågne, nødvendigvis. Men når jeg er kommet op og står der, så synes jeg, så ligger det åbent foran en, og der er nye muligheder. Nu gør vi det igen. Og jeg ved godt, hvor meget der gik galt i går, og det har jeg ikke glemt. Men det betyder ikke, at jeg ikke kan gå ud i dag og prøve igen og se, om det ikke kunne blive lidt bedre. Og det synes jeg er en fantastisk fornemmelse. Fedt. Ja. Alright. Jeg kunne godt tænke mig, at i stedet for, at du gav mig din lyd af et bedre liv, for den har du afsløret lidt, ikke? At vi har talt om det, at du så måske overvejede dine, hvis du har sådan 6 hvad nu hvis'er, fordi det er også noget, du bruger meget i bogen, det her, hvad nu hvis det forhold sig sådan her, du sagde det også før, hvad nu hvis, at man fik overskud af at hjælpe andre, ja, ikke? Ja. Kan du finde på sådan 6? Jeg tror ikke, at jeg lige kan hive 6 ud af hjernen. Jeg kommer til at sidde til. Hjernen, så. Du kan godt tage tid. Der ingen tidspres. Jamen, jeg tror i virkeligheden, jeg har et. Og nu sagde du selv det der med, at det var sådan, det var en høj etik, eller, og nogen synes også, det er nogle meget høje idealer, jeg har. Både for mig andre, eller for mig selv, men også på andres vegne. Og der har jeg lidt sådan, det helt grundlæggende, hvad nu hvis det er, jamen hvad nu hvis det ikke er sådan, at det enten er mig eller dig. For det er for mig at se meget den, vi lever i lige nu, både i forhold til klima og dyr og hinanden. Det er enten mig, der vinder, eller dig, der vinder. Og så rager vi til os, fordi vi vil vinde, og så må de andre tabe.
Og mit helt grundlæggende, hvad nu hvis det er, hvad nu hvis det er sådan, at jeg kan kun vinde, hvis du vinder. Og vi prøver at leve efter det, på en lang række områder. Ej, det er helt fantastisk. Hvad nu hvis det er sådan, at jeg vinder kun, hvis jeg hjælper den sidste med over målstregen. Ja. Ikke ved at komme først. Og hvad ville der ske, hvis vi prøvede den af? Hvad hvis vi prøvede at leve sådan? Og det er jo helt vildt svært, fordi vi i den grad på så mange områder lever i en konkurrencekultur, hvor det gælder om at være den første. Og, det, og den er jeg også selv en del af, og jeg render også rundt og prøver at blive den første. Det er slet ikke det, men hvad nu hvis vi flere og flere gange tog os tiden og modet til at prøve det andet, og fandt ud af, der lå det gode liv sgu. Hold da op. Vi render rundt og leder efter det her, og jeg har købt samtalekøkken og samtalelokum og sommerhus, og så lå det gode liv der. Ikke i at få det hele og bygge et højt hegn til at holde de fattige ude, men i at få øje på de andre. Det ville sgu da være mageløst. Og det er i virkeligheden det, som jeg tror på, og som jeg har det med at glemme, og derfor skrev jeg bogen for at minde mig selv om det. Så der er en hel masse, hvad nu hvis, og nede i det, hvad nu hvis, ja. Om jeg så må sige. Ja, jamen, jeg tror, du faktisk fik sagt sex der. Jeg prøvede lige at tælle. Det var godt. Ud fra det ene. Ja, nej, det er en meget, meget fantastisk tanke, og altså, det tror jeg er helt rigtigt og en realitet. Og jeg kan jo sige bare, at altså, mit projekt her er jo også altså, at prøve at finde ud af, hvordan skal jeg leve? Så det er vigtigt, at du deler det. Det er vigtigt, altså... Ja, det er klart, hvad du er kommet frem til, fordi så kan vi måske få lov at begå nogle andre fejl, du ved, ikke? Altså bare sådan... Ja, og vi finder jo alle sammen vores egen vej og vores egne sandheder, men jeg tror sådan set, at nogle af dem er fælles. Jeg tror, det er at være... Men, altså, vi er jo vildt forskellige, os to. Ja. Du er ung, jeg er gammel, det er også så meget. Jeg er middelalderen, jeg skal ikke nøjes med det. Jeg er mand, du er kvinde. Ja. Jeg sidder på universitetet, du render rundt og skal i job med løntilskud. Ja. Du har lyserød kasket på, jeg går med sixpence. Altså, jeg tror, vi er helt vildt forskellige. Men bag alle de der forskelligheder, der er vi jo ens. Vi er to mennesker, der begge to lever med det vilkår, at det er fantastisk at være her, og det er svært at være her, og vi ved ikke, om vi er her i morgen. Vi skal dø. Og i det fællesskab, der tror jeg faktisk, vi kan nå hinanden. Ja. Også med nogle tanker om, hvad det, alt det her går ud på. Og det er basalt set det er en del af grunden til at skrive, og at det bliver til en bog til andre, ikke til mig selv. Det er fordi, jeg tror på, at der måske er noget i den, som kunne få andre til at huske på de ting, jeg selv går og glemmer. Og det kan de jo kun, hvis de kan genkende dem. Men det kræver jo, at vi har noget til fælles. Men det tror jeg faktisk på, at vi har. Jeg tror, at bag ved alle vores forskelligheder, der er vi mennesker, og det giver os et eller andet fællesskab at tale ud fra til at begynde med. Så kan vi så blive uenige og skændes på grund af alt det, der gør os forskellige. Men vi har faktisk nedenunder det et samtalegrundlag, altså et sted at mødes overhovedet. Til uanset at starte med. Livshistorie. Ja. Og om den hænger sammen eller ej. Ja, det var det. Men jeg skal lige nå at spørge dig, hvorfor den hedder skildpaddetanker? Bare så jeg ikke mistolker det op i mit hoved og tror, det er noget med, ja. Med dyret skildpadden. Altså, det er det vel? Eller er det en det symbol? For 12 år siden var jeg på ferie med min daværende kone og vores børn og en stor del af hendes familie i Norditalien, hvor jeg sad og kiggede ud over nogle vinmarker. Og jeg havde tre drenge på det tidspunkt på 8. Nej, de har været 7 og 4 og 3. Og jeg kunne godt mærke, hvor det her ægteskab var på vej hen. Ja. Og jeg var begyndt på den her karriere på universitetet, og kunne godt mærke, at det gik rigtig stærkt. Og det gik op for mig, at det, jeg havde allermest brug for, det var at tænke langsomt. Tænke langsomt i forhold til mit arbejde, til de ting, jeg skrev, til ting, jeg underviste i, men i den grad også til mit liv som menneske og altså, person. Sæt farten ned. Og som far. Ja, tænk det igennem. Ikke hele tiden nå frem til konklusioner, men lad dem ligge der. Yeah. Og vende tilbage til dem og kigge på dem fra en anden vinkel. Yeah. Og rive dem i stykker. Og så ville det godt være, at jeg endte med det samme. Men det synes jeg havde brug for. Yeah. Og så tænkte jeg der, at en gang skulle jeg skrive en bog, der hed Skildpaddetanker. Er det rigtigt? Og så nogle år senere, så var vi blevet skilt. Og jeg skal skynde mig lidt at sige, at det kunne godt være, at jeg ikke var god at være gift med. Men min ekskone er i hvert fald fantastisk at være skilt fra. Vi har haft det rigtig godt sammen senere hen med vores børn. Men så havde og jeg havde fundet en ny, og, eller hun havde fundet mig, eller hvad der skete. Og, men så var jeg også nået dertil, hvor jeg gik sådan lidt i den der mandepanik. Altså, jeg var ikke helt så ung mere.
jeg kunne godt se, at de studerende, de satte sig ikke ind og kiggede på mig og tænkte, ah, nogle lækre lektorer der, vel? Ja. Jeg var bare en gammel mand, der stod og snakkede. Og så går man ind lidt i panik, nogle af os, og jeg gjorde det så, og så kan man så enten købe lyserøde briller, eller køre på motorcykel, eller hoppe i faldskærm. Jeg tænkte, jeg skal tatoveres. Nå! Og jeg havde sådan lidt tatoveringer, som var gemt væk under tøj, men og så tænkte jeg, hvad skal jeg have? Og så tænkte jeg, nøgen dame, men ah, en skorpion, der æder en tiger med en dolk igennem, og sådan ah. Så siger jeg, skildpadder, for at minde mig selv om det, og så også fordi, jeg synes, havskildpadder er fascinerende dyr, og en af de der arter, som vi er godt i gang med at udrydde. Og så tænker jeg, hvis jeg nu hver gang, jeg kigger ned på mine arme, så kan jeg blive mindet om alle de ting på en gang, som, så for mig er skildpadden blevet symbol på helt vildt meget for mig. Og derfor endte det så med, at jeg fik den tatoveret, og det var derfor, bogen hedder Skildpaddetanker, fordi den er der, hvor jeg endelig fandt tiden til at få gjort det, jeg for de mange år siden tænkte, at det har jeg brug for. Wow. Og det er jo også rimelig lang tid om at være om at få gjort det, man egentlig har sat sig for, men sådan er det jo nogle gange. Ja, det tager tid at få sådan nogle erfaringer også, ikke? Jeg tænker, at en alternativ titel kunne være Husk det nu. Ja. Så det har du sagt mange gange. Men det er jo i virkeligheden. Og det er det, du gør. Ja. Ja. Okay, Mikkel Gjerris, tusind tak, fordi du var med. Jamen selv tak, det har virkelig været en fornøjelse at tale med dig. Og tak til dig, fordi du lyttede med. Filosofer er nok mit yndlingsslags menneske, og Mikkel Gjerris er vist ikke engang uddannet filosof, så vidt jeg ved. Men ligesom Jacob Birkler, som var med i forrige episode, har han en hel masse uddannelser, og er i hvert fald filosofisk at lytte på. Jeg elsker det, og jeg mener seriøst, som jeg sagde, at det er ikke en luksus at tænke. Jeg tror, at Mikkel Gjerris taler om det i en sammenhæng, hvor han altså, beskriver, hvor glad han er for det, han laver, og have det som et arbejde. Men det at reflektere over livet, vil jeg gerne lige personligt understrege, at jeg mener, er en forudsætning for, at vi netop ikke baserer vores liv på normer, som vi inderst inde ikke føler er rigtige, som vi vurderer er imod måske det, vi står for, eller det, vi gerne vil være og give til verden, ikke? Jeg vil slutte af med at læse op fra Skildpadde Tanker, afsnit 5, så det er lige meget, om vi har e-bog, eller hvad hedder den anden slags bog? den almindelige, den stereotype bog. Afsnit 5, og det vil jeg gøre, fordi det linker op til vores næste episode, som skal handle om kærlighed og kærlighedsbagage. Så ind imellem, ikke, så kommer det lige over mig, så prøver jeg at skabe lidt sammenhæng. Altså jeg prøver jo faktisk, at de her episoder, jeg har været ude i, at gæsterne skulle stille spørgsmål til hinanden, for at de kunne linke det endnu mere, og så man sådan ligesom kan følge med og sige, nej, jeg er nødt til at lytte til 62, før jeg lytter til 63. Det er sådan, det skal være, og det håber jeg, du gør. Men jeg er holdt op med at bede gæsterne stille hinanden spørgsmål, fordi... Ja, altså ærligt talt, så synes jeg selv, jeg stiller bedre spørgsmål. Det er det sande. Det er det sande svar på, hvorfor. Jeg synes faktisk, at det er, altså det er jo det, jeg brænder for, og det er jo det, jeg laver, og jeg elsker at stille de der lidt skæve spørgsmål. Så hvis jeg sådan er tvunget af min egen ramme for programmet til at stille spørgsmål, jeg ikke synes, at de er så gode, som dem, jeg selv kunne have fundet på, så tror jeg, at man kan kalde det at skyde sig selv i fod. Nå, så vi er på afsnit 5, og det lyder sådan her fra Mikkel Gjerris' Skildpaddetanker. For det er, når jeg elsker, at jeg under tiden kan opleve uendeligheden. Ikke forstået som en uendelig række af øjeblikke, men som et fravær af tid og selvbevidsthed, hvor hud mod hud og mund mod mund en stund fjerner alle bekymringer om det store og det små. Hvor jeg bare er til, uden at vide af det. Hvor jeg giver mig hen. Ikke kun til den elskede, men til det øjeblik, vi sammen skaber. Jeg har altid fundet det meget poetisk, at orgasme på fransk kaldes den lille død. For en stund at ophæve selvet, og så finde tilbage. Uden sammenligning i øvrigt, så er elskov som at nyse eller blive kildet. Der er man bare, uden tanke på udseende og opførsel. Man kan ikke trække maven ind, imens man nyser lige så lidt, som når man bliver kildet for alvor, eller når elskoven bringer en ud i selvforklemmelsen. At nyse er at få et glimt af evigheden, og at blive kildet er at få lov til bare at være levende.
som at få skrællet alle lag af kultur af sig og blot være til. Så måske skulle vi lære lidt af franskmændene og kvinderne med hensyn til elskov. Ikke så meget alt det tekniske, det skal vi nok finde ud af. Snarere at tage erfaring af selvforglemmelse alvorligt. På dansk taler vi ikke om den lille død. Med typisk sans for forfladigelse råber vi til hinanden, jeg kommer, jeg kommer. Men det er jo netop det, vi ikke gør. Når safterne bølger og kødet smelter sammen, er det ikke mig, der er der. Jeg er snarere væk i det øjeblik, bragt til en tilstand, hvor det ikke er jeg, der er der, men snarere mennesket. Så måske det var mere passende næste gang, din elskede bringer dig til ekstasens rand, at du råber, jeg forsvinder. Så kan I langsomt komme tilbage og genoptage hverdagen. Indtil vi høres ved igen på søndag, gentænk alt.